Hej YouTube, her er Server Gamers med Minecraft. Og jeg skal lige skifte min ja. Vi skal spille en survival. Den skal let's play Minecraft til YouTube. Vi skal lige herovre. Ja, creator vi. Og det bliver en let's play, og der kommer nok ikke til at blive lavet så mange af dem, fordi jeg har en skole, jeg skal passe det hele. Og det hedder jeg. Så skal jeg hugge i det sådan der. Så skal sådan der. Wow, hvorfor lager det lige så meget? Skal lige tjekke mine options. Okay, nu skulle det godt lade være. Ja, vi skal få hugget noget træ. Let's move. Dum. Og vi skal jo bare overleve, som det rigtig plejer at være jo. Vi skal lige have den her jungle trees. Det er godt musik, den kan spille. Måske skal vi bo på den her bakke. God spawning. Ja. Yeah. Lad os lige starte med at lave en crafting table. Så det er det der, så skov. En hakke. Og det der. Det er altid godt at have et sværd på sig. Nå, nu skal vi i gang. Vi skal bygge et hus. Jeg ved ikke om der rigtig skal være ud af lidt jord eller sådan noget. Og ja, jeg har Skype, og som I kan se nede i min menu, så kan I se, at jeg har Steam, alle mine Steam-spil. Og det gør jeg også til at have noget hyggeligt ud af. Men min næste let's play bliver nok i morgen. På et eller andet tidspunkt i hvert fald. Ja, de sådan spiller Counter-Strike Source, der var der alt muligt, der bare snakkede. Og en hacket, det var virkelig irriterende. Jeg begynder det at... Wow. Okay, der skal jeg så ikke lige ned. Men god idé, vi laver en bro derover til. Så tager jeg lige, så flytter jeg lige alt det her. Så kan vi have vores små planeter. Vores egen planeter. Det skal nok blive hyggeligt. Så skal vi også lige have noget hegn ud for, som vi ikke kan falde ned. Det går ikke lige så godt, fordi jeg skal gøre det bare med knytnæver. Så man kan se, så bor vi lige ved siden af en jungle. Det er bare god. Og det gode er jo, at heroppe spawner der næsten aldrig zombier jo. Det er bare gur. Og ja. Lad os komme i gang, som vi allerede er. Jeg har tænkt på at måske lave en
jordbrug derover til den der ø herfra. Og så og deroverfra lave en bro derover til. Der er der ikke god meget sted, kan vi se. Og sådan noget, det finder vi ud af. Der er blomster, der det får. Og så kan vi også lige hoppe ned i poolen her. Bum! Ej, der må vi helst ikke falde ned, så vi er jo ikke F'en på. Nå. Lad os lige lave den der bro der. Jeg håber, vi er nok jord. Det er lige det, der er spørgsmålet. Bum, bum, bum. Og inde på YouTube, så er der blevet slettet nogle videoer fra vores kanal. Kun mine selvfølgelig. Og ja. Det var nok fordi, der var en, der kunne lide mig. Og ja, så det er lige et lille problem. Og jeg synes, det er noget værd pis. Der er folk, der går rundt og gør det ved vores kanaler. Man skal nok sådan, give dem en straf. Det er noget rent pist og alt det der. De skal bare have pist væk, du. Pist væk, du. Og ja. Jeg ved ikke, at den her bro, den bliver lige så flot, som jeg regnede med, men det skal bare lige være derovre til lige midlertidigt. Når vi finder diamond og alt det der, så skal det nok blive en høvelig. Og jeg kan ikke noget ur på, så jeg må lige klare os med at tælle. Det er et godt sted, vi har fundet her. Nu kan jeg bestille lige bare et bjerg. Der er jo et bjerg der, mand. Om det er også videre for han på herovre. Sådan der, du. Og så selvfølgelig kun en lige streg her. Selvfølgelig skulle det bare det. Ja, nå, der kom sten i. Jamen, dejlige sten. Det skal bare lige gøre sådan her. Bare det indtil videre, så. Vi er næsten over. Ja. Lad os lige starte med at få godt lidt ned til stenene. Så man kan lave en verdensting. Det er jo det bedste, der er nede under jorden. Seriøst, det kan ikke være så dybt. Oh, sorry, nej, jeg har ikke nogen mods på. Hvis der er nogen, der spørger. Men 2 sekunder. Jeg bliver nødt til at lige sætte på pause her,
Mig og min bror er alene hjemme, og vi skal lige have noget mad. Så vi ses. Hej YouTube, så er jeg tilbage. Vi nåede vist til, at vi skulle mine lidt, og ja, sådan er det lidt. Jeg kan lige den her. Men jeg tror, vi skal til at slutte af, faktisk. Den blev ikke lige så lang, som jeg havde forestillet mig, men det er flot, den er der. Symbol. Ja. Vi bliver nødt til at sige farvel. Farvel YouTube, jeg kommer til at savne jer. Hvad skal vi lige slutte af med? At it's hard to be an innocent man. Prøv at lave sådan en. Se. Nå, lad os sige farvel. Farvel YouTube, og have det rigtig godt indtil vi ses igen i morgen. Eller sådan noget. Hej.